dyr, det er rigtig haft. Ja. Det er derfor, så han teamer op med en anden dude, som laver med. Du! Du minder mig om 1864. Ja, og som I kan se på den øverste formel herop, så fik du det med? Kom nu. 3, 2, 1. Jeg kan ikke engang. Stop. Hvad? Hvornår skal jeg kaste? Lige sådan. Det var en starten. Vabu, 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 vabu. Prøv at kaste den ordentligt. Jeg kan kaste det. Du kaster lidt for hurtigt i munden alligevel. Okay. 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 Skal huske at vælte, Morten. Vælte! Nå, kom og grin! God start! Der gik et sekund. Du ser det, du ser det. Du skal jo der, du... Så får du lige et chok. Og når jeg siger kør... Jeg er slet ikke med på, hvordan den skal se ud. Jeg lige sagt det! Filmer du? Ja. Jeg får en i knæene af det her. Jeg får meget en i knæene. Lige siger... Okay. Er du klar? Så er det bare i handen. Ja. Åh, oh, shit, nu kommer jeg til at finde. Hej, Mads. Hej. Ah!